karton selv. Jeg kan ikke se en pind. Eller, jeg mener, jeg kan ikke se alt. Hvorfor tænder de ikke gadelampen, så man kan se, hvor man kører? Jamen alt, de har ikke lys så langt ud på landet. Fattig mørk. Nej, flere people er fast right. Hvordan skal vi nu komme videre? I ligner nogen, der er brug for hjælp. Skal vi hjælpe jer fri? Ja, tak. Ja. Hey, hyv! Her kommer 7 gange 7. Hey, hyv! Her kommer 7 gange 7. 4. Hey, hyv! Her kommer 7 gange 7. Jeg kan ikke høre det. Hey, hyv! Her kommer 7 gange 7. Hey, hyv! Her kommer 7 gange 7. Hey, hyv! Her kommer 7 gange 7. Ja, tak. Stiger han altid så mærkeligt, ham din ven? Nej, det er noget, han lige er begyndt på. Nå, jeg hedder Snevide. Hvad hedder du? Jeg hedder Kalle, og det er alt. Hedder du virkelig Snevide? Nej, det er bare noget, de kalder mig. Nå, jeg kigger til livet. Vil du ikke også have lidt varmt på drik?
Nå, lille Alf, der er vist mariner i luften. Men nu er det jo heller ikke et kærlighedsdrama det her, så man ikke skulle tage at komme videre. Hey, vi er klar til at flyve. Kom nu, Alf, det er ikke tid til det her. Vi skal videre. Mille venter. Kan du ikke selv køre videre? Her er nøglen. Hallo, Paprit. Hvad er den af? Er du i gang med at opfordre en mindreårig til at køre bil? Det er jo lovligheder. Tænk på, at der står børn i sagen. Se, det går slet ikke. Bare 5 minutter. Jeg vidste gerne blive lidt længere. Hov, er det en skuld fakta-reklame på vejen her? Jamen, Alf, du kan altid besøge mig senere. Okay da. Så lad os komme videre. Det er ikke når statuen ændrer. Siri, hvordan staver man rhododendron? Jeg fandt det her på nettet. Siri, hvordan staver man til rhododendron? Er det sanger? Sanktionslærer, hvis vi kalder det. Hallo der, vi er med til at lyse en X-Factor. Far her kender alle de rigtige mennesker. Og der er VIP-billetter og grand straight til det lækreste side. De gider det slet ikke. Man skal bare spørge dem nogle gange. Det ser altid dejligt ud. Så, kan vi ikke køre videre? Rolig, mester. Ikke stress. Det kan man gøre. Man skal altid have tid til at snakke med på lækre chicks. Hvad er der i vejen? Du søger højere end hele bistandskontor. Hvad er der i vejen? Jeg er bange for, at vi ikke når ud, inden de klipper Miles vinger af. Vinger? Har hun vinger? Cool. Sikke et sceneshow, man kunne lave med vinger. There's nothing to it. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Think about it every night and day. Spread my wings. Jeg tror, vi nærmer os. Plastik, fantastisk. Nej, det er meget bedre. Kan du ikke lugte det? Lugte det? Hvad snakker du om? Det er Panicare. Ja. Det er Panicare. Jamen, alt det er ikke tid til. Er du syg, Ron? Kan du ikke lide Panicare? Børn, der ikke kan lide Panicare, er ikke sunde. De går jo glip af de vigtige P-vitaminer. Altså, P for Panicare. Vi skal bare lige have en enkelt med jordbærsyltetøj og flødeskum og chokoladesauce. Kom nu med ind, eller hente en spats med mundvand. Okay, jeg er overtaget. Velkommen til vores butik.
I er rigtig i gang med hi-hat her, hva'? Pandekær, sang, småtpiger. Hvem pølser mere? Kom nu, vi har ikke tid til det her. Tak for kaffe. Nu er far her klar til landevejen igen. Har nu kørt i lang tid, og de er ved at blive godt trætte. Nu trænger jeg snart til en pause. Far, trænger snart til lidt saft. Der er en benzintank derhen. Yes, det er også længe siden, jeg har fået ø-vitaminer. Jeg synes godt nok, det var lidt underligt ved den her morgen. Da jeg vågnede, havde jeg slet ikke hovedpine. Får du hovedpine af vitaminer? Ø-vitaminer. Ø for ølskattedreng. Jeg foretrækker at få mine vitaminer på naturlig vis. Det er sundere, har jeg læst. Sunnyland. Nu skal vi have vitaminer. Ej, altså, kan vi ikke... Det er vi ikke tid til. Kan vi ikke bare købe en sandwich til turen? Lort, hvis du kommer. Nu skal far have en ordentlig fadbams. Her bliver jeg nødt til at indskyde, at Sundhedsstyrelsen anbefaler, at unge under 16 år ikke indtager alkohol. Hvad er det også for noget at vise i et skuespil for børn? Det kan sidde der. Hvad skal vi gøre? 2 fadbamser. Ja, far her drikker altid stereo. Hvad skal du have, Johns? Bare deroppe. Jeg vil gerne bede om en halv liter økologisk skummelmælk. Lyt nu efter, kære publikum. Her har vi et pragteksemplar af et barn, lige klar til kloning. Skulle du ikke til at tage en slapper der med det højere løftende? Du lyder snart så frelst som en hel kirkekort til julemæs. Jeg smager på mælk i dag. Nå, okay. Hvad så smukke der? Synes du virkelig er så smuk? Jeg har haft en rigtig god dag. Hvis du går nu, hvornår kan du så være hjemme igen? Hvis I har fået besøg af en berømtsanger, nu tænker I nok, om han vil give et nummer, om vi kan være bekendt og spørge ham. Og svaret er, jeg kan overtales. Denne her lå på toppen af hitlisten i over 3 år. Are you alone? Nej, altså, det er ikke tid til start, så. Ja, kunsten og vi for næste kærligheden. Men rolig, fans. Vi mødes igen. The show must go on, som vi siger.
Er det på Kalle, at du endelig nåede til Plastic Fantastic, hvor man er ved at gøre klar til Milles operation? Så er vi vist langt væk i drømmeland. Det er dem her, vi skal have skåret af. Ja, vi må have gjort vores motorskalpel klar. En motorskalpel, det er bare sagen. Ja, en motorskalpel, det er kreds for kendere. Motorskalpel! Hvis man vil have gjort tingene ordentligt, er det om at have det rigtige værktøj. Ja, det er om at have værktøjet i orden. Palle. Nå ja, undskyld. Der er vist ikke noget benzin på. Benzin. Nå nej, det fik vi vist ikke lige købt. Så må vi udsætte operationsøveren. Ja, det er vist også ved at være tid til frokost. Dagens ret er vist tolkning. Det er jo min livret. Jamen, I kan da ikke bare gå. Vi skal lige have ordnet. Ja, nå, så må jeg også helt gøre det hele selv. Ja, hvis man skal have noget gjort ordentligt, må man åbenbart gøre det hele. Kalle, hvis du skal forestille dig held i det her skuespil, bliver du altså snart nødt til at indfinde dig. Jeg er på vej, men det er umuligt at få alle biler til tiden. Jamen, det er jo Hot Wings! Så kom selv, men skynd dig. Connie er gået helt i selvsving. Stop! Bare rollerman. Jamen, vi skal lige have ordnet. Jeg var lige ved. Jeg tror, vi skal hjem nu. Ja, vi beholder eksamen af. Jamen, så må jeg også selv om. Det er fuldstændig uansvarligt.